Giv den op for KMI. Det bedste ved at gå på efterskole, det er at være sammen med 114 fantastiske dejlige mennesker. Stemningen, menneskeland, samværet, den måde man lige pludselig, det der fællesskab vi alle sammen har, bare blevet forstærket 10.000 gange, fordi vi alle sammen bare været så tæt, og det hele er bare så mega fedt, altså. Der er ikke blevet fint.